Det er et bræt. Fuck, jeg bliver forskrækket. Det er skide godt, det der. Ej, jeg bliver helt bange for det nu. Det er bare papir. Ej, hvor er det super ulækkert. Det er bare, den er mega muggende. Ej, der ligger en helt flaske vin. Eller er den tom? Dammit. Og det er sikkert ikke pinligt, det her. Jeg skal lige bruge noget lys. Det er også bare skrald. Og der er meget frugt hernede. Så ligger der et mere lys. Nu er der jackpot. Ej, der ligger et bræt ovenpå. Så. Hvor er det stjernelækkert, det her. Ja, ja. Jeg ved, om de er for dårlige. De går nok lidt mæste. Ej, hvor er det svært at vurdere det her. Det er en god dessert. Ja, men den er sådan lidt ulækker, den her. Der ligger en mere. Ja, jeg tror bare, det er fordi, de er blevet trykket rigtig meget. Skinketern. Hvor er der skinketern? Lige der, nede i plastikæsken. Nå, der! Nå, den går ingen steder. Toppen af god mad, står der så også. Ja. Hvad står der her? 16 i tredje. Hold da op. Der er der lang tid til. Det er det da. Hvis det er koldt nok endnu, så vil du sagtens bruge det. Ja da. Bingo. Bingo, Carsten. Der er også broccoli, er der ikke? Jo, men den har bare nemlig været åben, så jeg ved ikke. Den er gul, men det der. Det er den anden, der ikke. Der er der et halvt, ja. Det er bonus, det her. Det burde nok gerne noget mere. Der er rigtig mange. Der er fandme meget. Der er ikke ret mange, der spiser kinakål i den her verden. Nej, det er der ikke. Der ligger rugbrød her. Ja. Kan vi ikke åbne den her igen? Der er vildt meget forslag hernede. Grov. God rugbrød. Hvad står der? Anden, fjerde, femte i tredje. Det er fandme svært at vurdere. Hvorfor er det blevet smidt ud? 5. i tredje. Skal vi snuse til det? Der er snart. Er der ikke 5. i tredje endnu? Nej, det er i morgen. Okay. Ej, jeg er så beskidte hænder. Det dufter af rugbrød. Prøv duft. Nå. Så kan jeg da lave en... Så er det noget brød at Broccoli servere. med. Du har noget brød at servere i Ja. hvert fald til dine Jeg havde faktisk overvejet at købe en tomatsuppe. Sådan en dåse tomatsuppe. Det koster 6 kroner. Så kan man da putte det til. Det kan man. Kæft, der er meget fint. Hvad med nede i den der er sådan en spand dernede i hjørnet? Jeg tror, det er så meget kinakål. Det er frugter. Hvad er det her? Ej, okay. I'm gonna go in. Hvad er det for? Hvad er det? Persille. Tysk krydder. Ej, skider jeg sgu ikke. Så er du for fin til tysk persille. Ja. Ej, hvor er det pinligt der. Så hvis jeg bare beholder min skåre, den her, den falder ingen skid. Kan du ikke holde den? Nej, det kan Nej, du ikke. det kan jeg ikke. Har du brug for en spand? Nej, tak. Nej, de er ikke helt gode alle sammen. Vi kan lave bananmus til dessert. Ja, altså med KitKat bar. KitKat bar. Nå, skal vi ikke prøve den næste? Jo, det bliver godt. Den glæder jeg mig rigtig meget til. Jeg smider lige det her i. Jeg synes, den her bil er lidt skræmmende. Prøv lige lys på den
den her. Jeg kan simpelthen ikke vurdere, om det er for dårligt. Den anden pakke var pænere, var den ikke? Ja, var den ikke? Åh, det tror jeg. Der er lige kanten og den der. Ja, Den det, ikke så det er da god. bare yderbladene. Ned med dem. Og en banan. Ej, det er totalt skåret. Den her er jeg lidt usikker på. Ned med det. Jeg bliver bare så syg af det her lort. Du skal godt nok spise det selv, eller hvad? Nej, jeg er ikke ude at sige, at jeg skal spise det, men... Hvis det ser godt nok ud. Ja. Jeg tror, du skal hive den lidt længere. Står jeg her med min pæne rødlakerede negle og skralder. Må vi lige se de pæne røde lakerede negle også? Ah, men det er jo fantastisk. Du fik aldrig dine ring og dit ur, jeg synes Nej, jeg. sådan, så går det... Ej, det er lyset, der skræmmer mig. Papir. Ej, mere. Der er altså ikke ud til, at der er ret meget her i. Der ligger en skive rugbrød. Der er en spand mere. Hvad er det? Hvorfor smider de så mange spande ud? Jeg ved det. De må have penge nok. Ej, det er ligesom juleaften, det her. En pose i en pose. Det tegner aldrig godt, Pernille. Det lugtede dårligt. Så lukker vi lige igen, og så ser vi, hvad der ellers var hernede. Det er også bare papir. Det er bare lort. Det er utroligt, at de bruger så meget skraldespandsplads til så lidt, egentlig. Det er meget tomt, den her. Synes jeg. Ja. Der er ikke rigtig noget i den her. Nej. Videre til næste sted. Ja, hvor er næste sted egentlig?